Når du som leder skal afholde udviklingssamtaler med dine medarbejdere, så er det vigtigt, at du har de rigtige værktøjer. Jeg vil præsentere dig for værktøjer, der sikrer udviklingssamtaler, der styrker. På den måde kan du sikre samtaler, der både er værd at deltage i og værd at afholde. Hvis du gerne vil have rigtig interessante udviklingssamtaler, så skal du droppe de rigide skemaer og alle standardspørgsmålene. Det er selvfølgelig rigtig vigtigt at have en struktur at styre efter, men det er også utrolig vigtigt, at samtalen er fleksibel. Derfor er det oplagt at basere den på det, jeg kalder for samtalehjulet. Det er en slags visuel oversigt over de mest oplagte emner forbundet med det at have det godt og gøre det godt. Det er emner som strategi og mål, trivsel og motivation, kommunikation og feedback. Men det er også emner som prioritering og planlægning, samarbejde og relationer, og ikke mindst medarbejderens egen faglighed. Du kan naturligvis tilføje eller fjerne emner, som det passer dig. Og især kan du jo tilføje emner, som er oplagte ud fra den strategi eller det fokus, I har i din virksomhed. Du kan også tilpasse og ændre dem, sådan så I kan få en samtale, der sætter fokus på forskellige ting år efter år. I skal ikke nødvendigvis tale om alle 6 emner. I skal tale om de emner, der er mest oplagte for jer. Så senest 2 uger før samtalen, der vælger I et emne hver. Medarbejderen, vi kunne kalde den Louise i det her tilfælde, vælger måske emnet sin egen faglighed, og du som leder vælger måske emnet kommunikation. Det vigtigste, det er at tale om få emner, der virkelig betyder noget for jer. Det er dit ansvar at sikre en god udviklingssamtale. Og det er dit ansvar at sikre, at samtalen efterlader medarbejderen, men også dig, styrket. Der skal naturligvis 2 til en samtale. Det er derfor, at din forberedelse, din holdning og ikke mindst gennemførelsen af samtalen på mange måder er definerende for den udvikling, du og medarbejderen kommer til at opleve resten af året. Som et led i din forberedelse, der kan du tænke over, hvad er særligt velfungerende, særligt motiverende, særligt energigivende for medarbejderen i forhold til det område, som du og vedkommende har valgt. Hvad har været svært? Hvad har været udfordrende? Og hvordan kan det måske blive godt eller bedre? Hvilke udviklingsmuligheder ser du hos medarbejderen? Og hvad skal du og medarbejderen gøre for at sikre, at de udviklingsmuligheder bliver realiseret så godt som muligt? Nu har jeg fortalt lidt om forberedelsen til selve samtalen. Nu vil jeg fortælle om selve gennemførelsen af den. Under samtalen, der skal du sikre dig, at der er en god stemning. Sørg for ro, gode fysiske rammer og ikke mindst god tid til rådighed. Du bør se dig selv som en slags vært for den her samtale, hvor din fornemmeste opgave, det er at gøre medarbejderen tryg. Først skal I undersøge det, der styrker. Styrke kommer især, når du undersøger det, der lykkes for medarbejderen. Ja, selv de små fremskridt. Ikke som ros, men som læring om det, der virker og motiverer i særlig høj grad. Lad os tage Louise igen. Når hun har begrundet sit valg af emne faglighed og uddybet det, f.eks. ved at fortælle, at det handler om hendes brug af særlige grafiske programmer, så er det utrolig vigtigt, at du undersøger området. Undersøg, hvad det er, der er særlig energigivende for hende, hvad der er særlig motiverende, hvad der begejstrer hende, hvornår hun har det som fisk i vandet. Du kan f.eks. spørge Louise, hvad giver dig særlig energi? Hvad har virket særlig godt for dig? Hvornår har du, eller hvornår har du haft det som fisk i vandet? Det er rigtig vigtigt, at du spørger ind til det, Louise siger, og spørger i dybden, og holder fast i at forstå, hvad det er, der virkelig motiverer hende. Når I har set på styrkerne og virkelig undersøgt dem i dybden, så skal I sætte fokus på udfordringerne. Der vil altid være udfordringer forbundet med vores arbejde. Noget, vi gerne vil have, der var anderledes, eller bare bedre. Du kan spørge Louise om, hvad hun godt kunne tænke sig, der var bedre, eller hvad det var, hun godt kunne tænke sig, der var anderledes i forhold til de grafiske programmer, hun taler om. Det kunne være, der var nogle særlige opgaver, hun godt kunne tænke sig at løse, men som hun ikke føler, hun har færdighederne til. Tal om de vanskelige ting, men hold fokus på, hvordan hverdagen ville se ud, hvis det svære det blev nemt. Og hvis i Louises tilfælde, hun fik de færdigheder, hun havde brug for, og hun så kunne løse de opgaver, hun havde i tankerne. Nu har I set på både det, der styrker, og det, der udfordrer. Nu er det så tid til at undersøge, hvad det er, medarbejderen, i det her tilfælde Louise, hun skal udvikle sig på. Læring og udvikling peger altid fremad. Det er derfor, det er vigtigt både at tage det, der lykkes og styrker, og det, der udfordrer og svært, og kigge fremad og se, hvad det kan udvikles til, og hvorfor det bør udvikles. I Louises tilfælde, hvor det handler om at lære en række grafiske programmer, der handler det især om at spørge ind, hvad hun ser af motiverende udviklingsområder.
Men det handler også om, at I får sat de udviklingsønsker op imod, hvad du ser som værende virksomhedens primære behov. Det er rigtig vigtigt, at I får sat mål for de udviklingsområder, så det ikke bliver ukonkret og abstrakt, men at det bliver noget, som konkret kan sættes ind i en udviklingsplan, og ikke mindst også følges op på. Mål for udvikling er vigtigt. Men udvikling uden de rette forudsætninger, det vil ikke lykkes. Det er derfor, det er rigtig vigtigt, at du og Louise får sat jer ned og talt om, hvilke forudsætninger er nødvendigt for, at I lykkes med de udviklingsmål, I har sat. Forudsætninger, det handler om rammer. Især rammer som tid og redskaber og uddannelse. Men det handler også om personlig indstilling og de indsatser, man selv kan gøre. Hvis Louises faglighed skal styrkes, så skal hun på det kursus i grafiske programmer, som hun efterspørger. Men hun skal også have nogle andre opgaver i hverdagen. Det kræver, at Louise lærer at prioritere anderledes, og det kan du hjælpe hende med. Det er vigtigt at spørge om, hvad udviklingen kræver af medarbejderen selv. Men det er også vigtigt, at du tænker over, hvad det kræver af dig som leder, og at I taler om det. Nu har I talt om det emne, som Louise hun valgte. Nu skal I tale om det emne, som du har valgt. Og der kan I bruge den samme struktur som før. Altså tale om det, der styrker og motiverer. Det, der udfordrer. I kan sætte udviklingsmål om forudsætningerne, der skal til for, at de lykkes. Og har I mere tid til overs, ja, så kan I tale om andre emner for samtalehjulet. Og husk, at det er rigtig vigtigt, at I slutter samtalen af med at lave en rigtig god udviklingsplan. Udviklingsplanen, den har til formål at omsætte jeres snak til nogle helt konkrete beslutninger inden for hver af de fokusområder, I har valgt fra samtalehjulet. Efter samtalen, så skal Louise hurtigst muligt få skrevet et referat af samtalen, især med fokus på udviklingsplanen. Det er afgørende at følge op på udviklingssamtalen. En god idé det er at holde kortere opfølgningssamtaler, måske 4 og 8 måneder efter den årlige udviklingssamtale. Formålet med opfølgningssamtalerne, det er at justere udviklingsplanen, hvis det er nødvendigt. Fasthold fokus på, hvorfor det var, man satte tingene i gang i det hele taget. Og ikke mindst også at fastholde engagementet og motivationen i udviklingen.